I 1960'erne var et forhold et bånd mellem to personer for livet. Sådan er det ikke mere. I dagens Danmark er et forhold meget mere fristillet, og i nogle tilfælde alt for meget. Vi er sat på en opgave, hvor vi skal undersøge en række forhold, der har lidt til overgreb, og nogle gange det, der er værre. I eksemplet her gik det grueligt galt. Det var her i Kongens Have, at Eske Djersvald blev overfaldet. Vi vil gerne advare om, at følgende klip kan virke stødende på nogle personer. Det Eske Djersvald troede skulle blive endnu en normal dag, skulle vise sig at tage en skæbnesvanger drejning. Eske bliver her i klippet jagtet af gerningsmanden, som går under dæknavnet Michael. Efter overfaldet blev Eske indlagt på Rigshospitalets intensivafdeling. Det er nu 4 måneder siden, at Eske kom ud af traumacentret. Han er nu indvildet i at deltage i et interview. Dag Eske. Hej. De 20 sidste måneder har været lidt af en rusjeventur for dig. Ja, det må man sige. Vil du fortælle mig om, hvad der skete? Ja, det kan jeg da godt. Det hele starter jo for de der 20 måneder siden med, at min kammerat Michael og jeg sådan fine, gode kammerater og hygger os sammen, drikker et par bajer. Vi har det rigtig godt sammen. Han får så en kæreste, der hedder Beatrice. Og jeg kommer lidt for tæt på Beatrice, hvis du forstår, hvad jeg mener. Beatrice fortæller det jo selvfølgelig til Michael. Og det er Michael selvfølgelig ikke glad for. Vil du fortælle mig lidt om, hvad der skete på dagen? Jamen altså, jeg går rundt lige dernede i Kongens Have. Lige her i Kongens Have dernede. Hvor jeg snakker i telefon, går og stille og roligt. Hygger mig, ryger en smøg. Der lige pludselig får jeg øje på Michael. Han står foran mig. Og der begynder jeg bare at løbe. Der tænker jeg simpelthen ikke noget valg. Jeg må bare løbe. For Michael er en af de hårde drenge. Altså nu er det jo ret lang tid siden. Er du sikker på, at du kan huske præcis, hvad der skete? Ja. Jamen, det er jeg helt sikker på, ja. Der er ikke noget, du undlader, er der? Hvad fanden skulle det være, mand? Jamen, det er jo lang tid siden, og det kan godt være, at du ikke helt kan huske, hvad der præcis skete. Hvorfor fanden bliver du ved med at spørge om det? Jeg siger til dig, at jeg kan huske hver eneste detalje. Kan du forstå det? Det tror jeg. Godt. Tak for det, Eske. Ja. Hej. Ifølge Eske var dette blot et jalousidrama. Men der er noget, der ikke stemmer. Vi har interviewet denne Michael, som lige nu afsoner sin dom i Vestre Statsfængsel for drabsforsøg. I interviewet har han valgt at forblive anonym af private årsager. Dag Michael. Hvordan kan det være, at du kunne finde på at give Eske sådan en ordentlig omgang tæsk, som du nu gjorde? Det var her for knap og lap 2 års tid siden. Jeg var lidt af en dum en. Jeg var i et rimelig hæftigt stofmisbrug, og jeg havde sat mig i en dyb gæld til en fyr ved navn Heino, en lokal druglord. Og jeg skulle jo bruge penge til mit fix hver eneste dag, så gælden blev bare værre og værre, og jeg kunne umuligt betale mig ud af den. Jeg finder så ud af via Heino, at Eske er i lidt af den samme gæld, hvis ikke en værre en. Og det viser sig så, at Heino flere gange har prøvet at punke Eske for den her gæld. Men Eske er simpelthen gået under jorden. Han betaler ikke Heino pengene tilbage. Han kontakter ikke Heino. Han tager ikke imod sin telefonopkald eller noget som helst. Og Heino vil bare have sine penge. Så han kommer til mig og spørger, om ikke jeg kan ordne Eske, hvis jeg får slettet min gæld. Og det er så der, jeg indvilger i at banke Eske, min gode kammerat. Så det havde slet ikke noget med jalousi at gøre? Nej, altså, det er jo noget lort, at han knippede Beatrice, men det var okay. Det er jo ikke det, der er gjort udfaldet. Så det var simpelthen den her gæld, der gjorde, at du måtte slå mig ihjel? Ja, prøve på det? Jeg tjener 1.200 kroner om måneden. Jeg kunne muligt betale mod den gæld, så det var ren desperation. Tak for det, Michael. Efter interviewet med Michael har vi nu opsporet denne Heino, og vi vil nu tage hen og konfrontere ham. Vi står nu her, hvor Heino holder til, og vi skal nu til at konfrontere ham. Lad os se, om han er hjemme.
mit navn er Tobi Dildauer. Jeg kommer fra Operation G. Hej du. Ja, han er der. Kom lige. Fuck er der nu, mand? Væk på det lort, væk nu. Bare, okay. Hvad er her? Hvad fanden bliver du egentlig hen? Hvad snakker du om? Prøv at få en mand til at begå mord. Aner ikke, hvad snakker om. Vi har interviewet en fyr, der hedder Michael. Har I snakket med Michael? Har du siger- snakket med Michael? siger, For Michael, at han lyver, han gør. Han lyver. Vi har beviser på det her. Vi har adskilt en interview, hvis du vil se dem, hvor de siger, du til at slå op. Han nakker dig, ikke? Prøv lige at komme ned en gang. nakker dig. Kom lige ned en gang. Fuck af, mand. Fuck af, mand. Fuck af, mand. Fuck af, mand. Jeg slår dig ihjel, okay? Jeg slår jer alle sammen ihjel. Jeg slår jer alle sammen ihjel.